Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om den her kosmetiktaske fra Olili. Her er vi faldet i et super sødt sæt, hvor der faktisk er to tasker i en. Den er i den her flotte farve, som de kalder pink, men den er altså lidt gammel rosa i den. Den store kosmetiktaske, prøv lige at tage den ud her, er med blomster, mixet hele vejen rundt, og der er lynlås i toppen. Og den lille har så bare det pinke mix her, og lige en strejf af blomster i toppen. Inden i rummene er der bare et stort rum, men i den store her er der lige et aftageligt spejl, som altid har et spejl med på vejen. Har du lyst til at vide mere om kosmetiktaskerne, så spørg mig eller kig forbi.